Denne situation er tusindvis af mennesker i hver eneste dag. Over 130.000 mennesker om året skal fra Amager til Københavns centrum og omvendt. De venter på bussen. Eller de tager bilen og kommer ud for dette, eller dette, eller dette. Og selvom bussen kommer til tiden, og selvom Langebro ikke er oppe, så er det alligevel en lang og besværlig rejse at komme fra Amager til Københavns centrum. Der er der også tænkt mange tanker for at forbedre den kollektive trafik til og fra Amager. Men det er ikke nogen let sag. Der er vand, der er tæt trafik, og der er tæt bebyggelse, og altid masser af mennesker. Der er kort og godt ikke plads til en traditionel S-bane. Derfor må trafikforbindelsen enten under eller over jorden. Eller måske allerbedst begge dele, nemlig over jorden, hvor det kan lade sig gøre, og under jorden, hvor det er mest hensigtsmæssigt. Det M-Bahn-projekt, der præsenteres nu, bygger på denne kombination. Men lad os nu se nærmere på, hvad M-Bahn egentlig er. M-Bahn er udviklet som et fuldautomatisk nærtrafiksystem. Det er toget uden hjul. Vognene kører, eller måske rettere glider, på et magnetfelt. Det giver en meget komfortabel transport, og det betyder, at støj og røg bogstaveligt talt undgås. Hertil kommer et meget lavt energiforbrug, hvilket jo både har noget med økonomi og med miljø at gøre. M-Bahn-toget og stationerne på strækningen er i princippet ubemandede. Det hele styres fra en driftledelsescentral, hvorfra man kan følge både stationerne og hele strækningen på fjernsyn. M-Bahn-systemet er gennemprøvet gennem flere år. Det er i fuld drift i Berlin, og i Frankfurt er man i gang med den næste M-bane. Det samme er tilfældet i Las Vegas i USA. I København går projektet som sagt ud på at skabe en effektiv nærtrafikforbindelse mellem Amager og Københavns centrum, nærmere bestemt helt fra Frederiksberg station til Kastrup Lufthavn. Udgangspunktet bliver dette område lige øst for Frederiksberg station. Det er det såkaldte gamle banetracé, der ejes af DSB, og som i mange år har været udlagt til jernbane. Området, der er udlagt som rekreativt område, strækker sig helt ned til Åboulevarden og rummer blandt andet legepladser og boldbaner. Det er et langstrakt rekreativt område, som bør bevares, og det kan lade sig gøre, selvom det er her, den nye magnetbane starter. M-Bahn-togene er som sagt helt lydløse og forureningsfri. Derfor kan linjen føres som en højbane her fra Frederiksberg station over Falconer Allé og Thorvaldsensvej til Rolighedsvej, uden at det kræver trafik- eller gadeomlægninger, bygningsnedrivninger eller andre drastiske ting. Men herefter må banen gå under jorden. Det kan ske her ved Rolighedsvej. Her rykker kæmpe store boremaskiner ind for at bore de tunneler, der skal føre M-banen videre til Åboulevarden, Nørrebrogade, Nørreport, Kongens Nytorv og så under havnen til Christianshavn, Amagerbro og Englandsvej, hvorefter det løber direkte under Amagerbrogade for så igen at dukke op her ved Parmagade. Her er Amagerbrogade så bred, at der er plads til opkørslen. Herefter går det igen op over jorden, cirka 6 meter oppe, til Sundby Vester Plads, Saltværksvej og endelig indenrigs- og udenrigsterminalen i Kastrup Lufthavn. M-Bahn-projektet er, som det foreligger i dag, baseret på, at der i myldretiderne skal kunne transporteres over 20.000 mennesker i timen på de mest belastede dele af strækningen. 10.000 i hver retning. Naturligvis er der taget højde for udviklingen.
Stationer og tekniske anlæg er dimensioneret sådan, at mange flere kan befordres. Det kræver blot, at der sættes flere vogne ind. Det er slut med at løbe livet af sig for at nå toget. Der er nemlig højst 1-2 minutter, til det næste M-Bahn-tog kommer. Og man behøver heller ikke at lære køreplanen udenad. Der er nemlig ikke bare tog til tiden, men tog hele tiden. Der kalkuleres med, at magnetbanen skal køre 20 timer i døgnet. Der er planlagt 7 højbanestationer og 6 underjordiske. Og selvom man ikke skal vente på toget, så er der alligevel projekteret med muligheden for at købe lidt ind på stationen. Sikkerhed er det væsentligste element i hele M-Bahn-systemet. For eksempel er der etableret et helt nyt system på alle stationer. En glasvæg med skydedøre, der først åbner, når toget holder klar til ombordstigning. Risikoen for at falde eller blive skubbet ned på sporene er elimineret. Tog uden ventetid. Tog uden støj og forurening. Tog, der bruger meget lidt energi, osv. osv. Er det overhovedet økonomisk realistisk? Ja, det er det faktisk. Den totale investering i hele projektet er ca. 2 milliarder kroner billigere end en traditionel S-togstunnelbane. Blandt andet den meget høje automatiseringsgrad og det meget lave energiforbrug gør magnetbanen billigere at drive end traditionelle S-tog. De samlede driftsudgifter er beregnet til 30-35 millioner kroner om året, hvilket er cirka det halve af, hvad det ville koste at køre med de traditionelle S-tog. Der kan være effektiv nærtrafikbetjening fra Frederiksberg til Amager om mindre end 5 år, hvis man altså begynder nu. I det nuværende M-Bahn-oplæg opereres der med anlæg i 2 etaper, nemlig en etape fra Frederiksberg til Amagerbro og resten af vejen til Kastrup Lufthavn som en anden etape. Men projektet kan sagtens gennemføres i en etape. Det bliver det ovenikøbet billigere af. M-Bahn er fremtidens nærtrafiksystem. Amager